Ja, nu kan vi sige godmorgen og velkommen til Peter Kofod. Du er aktivist, og du har været med til, du har formidlet kontakten mellem Edward Snowden og Berlingske, som vi så resultatet her. Hvorfor har du det? Jamen, det har jeg egentlig, fordi Morten Helve var så venlig, og da han blev konfronteret med Se og Hør-skandalen, så gik han ud og klynkede over, at det var en skandale, og hans rettighed var blevet krænket, og han ville have politiet ind i sagen. Og så sagde han selv til Politikken, at og her i kølvandet på Edward Snowdens afsløringer, så er det her jo meget principielt. Og så tænkte jeg, super, det skulle du have sagt for 10 måneder siden, da Edward Snowden stod frem, eller for 3 måneder siden, og dit parti skulle have sagt det i Folketingssalen for 3 dage siden, da I behandlede lovforslaget om, hvorvidt Snowden han skulle have ophold i Danmark, og om man ellers skal gøre noget ved hele det her masseovervågningsproblem, hvor alle partier med minus Enhedslisten og Elbæk, som har fremlagt forslaget, stod og opfandt alle mulige åndsvære undskyldninger for, hvorfor han ikke skal have ophold, og hvorfor man ikke skal gøre noget ved masseovervågning. Men man kan sige, at reaktionerne på Snowdens indlæg i Berlingske i går har været meget forskellige. Nogle har sagt, at det er lige spot on, det er lige præcis det, det handler om. Andre har sagt, det handler om noget andet. Det er statens overvågning. Det er ikke, du kan ikke sammenligne det med et ugeblads overvågning gennem andre oplysninger, som man så har fået. Hvad mener du om det? Det er jo helt klart, at altså selve Se og Hør-delen, det har jo ingenting med det her at gøre. Se og Hør, det er bare et eller andet sladderblad, der skulle brændes ned til grunden metaforisk, men som har trykt nogle oplysninger, som i princippet er ligegyldige om en hel masse falderede kendisser. Fint nok. Men det er udtryk for, det har givet rammeskrive, at Se og Hør har gjort det her, ikke? Og dels noget om sikkerheden hos Nets, som mildt talt ikke er særlig fornuftigt. Men det har også sat fokus på hele det her overvågningsspørgsmål, altså overvågning uden begrundet mistanke, uden dommerkendelse og sådan noget, som vi andre har prøvet at få sparket i gang i 10 måneder, ikke? Og der er ingen politikere, der har, altså med ganske få undtagelser, der har vi taget problemet alvorligt. Det er 3 måneder siden, at Information afslørede spionage mod klimatopmødet, og ingen minister er gået ind i den sag. 3 dage efter, at den her Se og Hør-sag ruller, så går vores kære justitsminister ind og siger, alt skal endevendes, jeg politiet ind i sagen, og bla bla bla. Og så kontakter du, eller får du formidlet en kontakt til Snowden? Altså, jeg er jo godt sådan rent nysgerrig, altså, man tager jo ikke lige mobiltelefonen og ringer til Edward Snowden og siger, hej Edward, kan du ikke lige, altså, hvordan gør man det, og hvordan gjorde du det? Hvad er dine forbindelser? Altså, det er jo ikke første gang, jeg har haft æren af at interviewe ham for et par måneder siden til denfri.dk. Og det hele udspringer egentlig af, at jeg tilbage i november sammen med en flok kendte amerikanske whistleblower, Daniel Ellsberg fra tilbage fra Vietnamkrigen blandt andet, og nogle andre NSA-whistleblower, skrev sådan en kronik, som blev bragt i The Guardian i England og Information herhjemme, hvor vi opfordrede andre til at gøre det samme, som Snowden har gjort. Altså blive whistleblower og afsløre magtmisbrug og forbrydelser og den slags i efterretningstjenesterne. Og det vil jeg da godt opfordre eventuelt seere, der ser med til også at gøre. Men det, jeg tænker på, det er, fordi nu bliver du så altså, præsenteret som aktivist. Mm. Og aktivist, det er jo ikke sådan noget, man uddanner sig til. Sådan noget. Altså, det er noget, man kan kalde sig selv. Men du må jo have en eller anden politisk baggrund, en politisk dagsorden af en eller anden art. Altså, jeg kommer på, hvad du mener med politisk, hvis du mener sådan noget med... Er du medlem af Enhedslisten? Nej. Er du folketingskandidat for et eller andet? Eller er du backing group for Elbæk? Eller et eller andet? Altså, der må være en politisk baggrund for det her. Nej, altså, noget af det, der er galt med Danmark, det er jo, at alting bliver kastet ned i det her røde stue, blå stuekasser. Fordi det her, jeg er hverken folketingskandidat eller specielt partipolitisk interesseret, og ikke medlem af noget parti. Det her handler om nogle helt gennemgribende, vigtige, principielle ting i vores samfund, om forholdet mellem magthavere og borgere, ikke? Jamen, der må være noget, altså, som aktivist, det er jo ikke altså, for dig selv, altså, du må være aktivist sammen med nogen, der må være nogen, du diskuterer det her ting sammen med og agerer på baggrund fra. Ikke noget organiseret. Nej, men så noget... Jeg er aktivist på vegne af mine børn, der ikke selv ikke skal vokse op i et overvågningssamfund, ikke? I et demokrati, der skal det være sådan, at vi skal vide alting om dem, der bestemmer, og de skal ikke rigtig vide noget om os. Det er derfor, vi hedder privatpersoner, og de hedder offentlige embedsholdere, eller hvad sådan noget hedder, ikke? Det er blevet vendt fuldstændig på hovedet, at de suger alting ud af luften om alle os, og ved alt, hvad vi laver, og gemmer det i årvis, og analyserer på det, og sender det videre til NSA i Amerika. Men vi ikke ved en skid om dem, ikke? Altså mørklægningsloven og så hvad er din tanke? Hvad håber du på? Hvad tænkte du, da du kontaktede Snowden i forhold til, hvad der kunne komme ud af at bringe Snowden ind i den her diskussion? Ja, jeg håber, man kunne løfte debatten lidt, ikke? Altså, fordi jeg har først sagt tak til Se og Hør, sådan rent ironisk, ikke? Fordi de har fået sat det her på dagsordenen på en måde, som ingen andre har kunne gøre det. Så tak for det. Så det kunne være rigtig fint, hvis man kunne få løftet debatten op, så den ikke kun handlede om det her skodugeblad, der har lavet noget lort, men faktisk handlede om substansen, nemlig overvågning. Alle de her kendte og politikere og
kongelige, de kan godt se problemet, når det lige er dem selv, der går ud over. Ikke? Det er en voldsom krænkelse af deres privatliv og deres frihedsrettigheder, at de bliver udspioneret af en eller anden idiot. Og der er ikke noget af det, Se og Hør har gjort, som vores egen efterretningstjeneste ikke gør hver eneste dag i massiv målestok mod os alle sammen.